Her på Arken, der glæder vi os utroligt til, at letbanen når herned. Altså, vi ligger jo ude i Køge Bugt Strandpark, eller Ishøj Strandpark, og vi vil jo gerne have, at folk kommer hertil så let som overhovedet muligt. Og i den forbindelse er der ingen tvivl om, at letbanen, det vil være et fantastisk løft for os, at den kommer til at ligge sådan, stationen kommer til at hedde Ishøj Strandpark, og så vil det hedde Arken nedenunder, og så vil man, når man kommer ud af toget, kunne se spidsen af Arkens bygning. Og på den rute fra stationen og herud, der vil vi så lave en skulptursti, så folk ved at kigge på skulpturen kan finde ud. De kan også bare se museets profil. Men jeg synes, det er fantastisk, at det bliver Arken på den måde i virkeligheden bliver bundet til de mennesker, som bor hele vejen op til Lyngby. Det bliver meget lettere at komme dertil, eller hvis man kommer med S-toget, så kan man gå over i letbanen, og så lige første stop fra Ishøj station, så stiger man af og går ud i den pragtfulde natur. Det er fantastisk, at vi får en letbane. Jeg tror, at letbanen virkelig vil være med til at øge vores besøgsantal. Det er sådan, at nogen synes, det er lidt vanskeligt at bevæge sig helt herned til Ishøj station, og så gå de her par kilometer til bussen. Her kan man komme næsten til døren, og der er ingen tvivl om, det vil gavne os. Der er ingen tvivl om, at letbanen vil være et fantastisk supplement og udvidelse af alle mulige menneskers mulighed for at bevæge sig rundt på Københavns Vestegn og komme hertil udefra. Det vil gavne hele kommunikationssystemet, hele trafikken, hele kommunikationen imellem menneskerne.